Ja, man kan sige, det rykker jo to steder. Det rykker jo både på banen, og det rykker uden for banen. På banen kan man jo sige, at vi har fået lidt mere tid til at fordybe os i nogle taktiske ting. Vejret er lidt bedre, og vi behøver ikke hele tiden at være under bevægelse. Vi kan stå lidt mere stille og gå lidt mere i detaljen. Og samtidig så uden for banen så får mulighed for at lave nogle sociale ting, men også at se hinanden uden for banen. Derhjemme er vi jo ofte bare sammen i opholdsrummet, og så tager vi hjem derfra efter træning. Men at vi ser hinanden i 24-7 i en uge, det rykker helt vildt meget socialt også. En kendt floskel, den der med at rykke lidt tættere sammen i bussen. Altså vi ser hinanden hele tiden. Man kan ikke bare gemme sig her. Man er nødt til at give noget af sig selv, og det tænker jeg, at det sammen kan vi bygge en enhed, som bliver rigtig svært at slå.